I dag der vil jeg prøve at vise jer en rigtig simpel måde at lave jeres egen foundation. Hvis for eksempel, I kan komme af med gamle rester, hvis I har noget af forskellige, ikke helt samme farve, og ikke nok til, så man kan ikke rigtig bruge det, og i hver en der er der ikke nok til at kunne dække det hele. Så her er en metode. Put noget creme i. Jeg har puttet, det her det er sådan til åndreligion. For eksempel sådan lidt dækstift-agtigt. Og så har jeg puttet det noget øjencreme og sådan lidt til at hjælpe mod mørke rande. Så har jeg puttet det i sådan en her. Og så har jeg puttet lidt foundation-rester og dækstift. Jeg havde lige lidt tilbage. Men det er egentlig den mest simple måde, jeg kender, hvor man laver meget hurtigt dækstift og foundation. Kan bruges til begge dele. Tak fordi I kiggede. Se flere videoer på youtube.com. Farvel!